Til denne del af opgaven rykker vi koppen 10 ryk frem og tilbage ved forskellige hastigheder og tog tid på det. Herefter dividerede vi antallet af ryk med tiden for at få frekvensen, som I kan se her. Desto højere frekvensen var, desto højere blev bølgeskulpene, heraf angivet som amplituden. Og her har vi lavet en graf, som er en grov repræsentation af frekvensen i forhold til amplituden. Grunden til, at bølgerne bliver højere, er fordi, at der er mere energi i bølgen, desto hurtigere det går. Og bølgen bliver standset af koppens side, og derfor tvinges den opad, så des mere energi, des længere kan den tvinges opad. Vi kender det alle. Vi har lige købt en varm kop kaffe, og vi har lidt travlt, så vi begynder at gå lidt hurtigere. Og det ender så med, at vi kommer til at spille det ned os selv. Til det problem har vi fundet en løsning. Vi har selvfølgelig vores kop. Og til den kop, så er den nemme løsning selvfølgelig et låg. Men der er et problem, når man har låget. At der er et lille bitte hul, man drikker af, og det bliver så sindssygt varmt, hver gang man drikker. Så til en lille udvidelse til låget har vi valgt at lige lave det lidt højere. Og tilføre et sugerør, som så inden låget kører frem og tilbage og op, så man kan drikke af det. Og i den øverste del af låget ligger så en kølende væske, sådan at kaffen den heller ikke er så sindssygt varm, når man drikker den. Yes, okay. Så her der har vi allerede fået vores låg på her. Og så har vi vores skilleplade her, hvis man kan sige det på den måde. Og det vil så sige, vi har vores kaffe hernede, så har vi et sugerør, der begynder her, og så går den op igennem sugerøret, som så dækker en så stor overflade som overhovedet muligt, for at kunne nå at få vores kaffe kølet ned. Så det der sker her, det er, at det her, det er koldt vand, som man bare kan hælde i. Man kan pille begge af de her plader ud, hvis man har lyst til det. Så man kan starte med at pille det hele ud, hælde kaffe i, så kan man sætte den øvre komponent i, hælde koldt vand i den, og så låget på, og så er man good to go egentlig. Og det fungerer sådan, at fordi det er et sugerør, så bliver man så nødt til at suge imens, men det starter sådan allerede her omkring, så man kunne få egentlig al kaffen med, så længe man bare vender koppen og suger en lille smule samtidig. Yes, det er det.